Trine var i gang med at skrive sit brev til skoleledelsen om, at hun gerne vil have 6. X med på lejretur. Hun har været i gang med at skrive i lang tid og er blevet rigtig træt. Oh my god. Der er så lang tid til brevet kommer tilbage. Værsgo, Trine. For at vi kan komme med på lejretur, skal Rita med. Kære elever, for at vi kan komme på lejretur, skal Rita med. Rita ryger hele tiden, men hvorfor skal hun med? Det bliver I nødt til at acceptere! Elever, vi skal afsted i morgen tidligt. Kom så børn ind med jer. Chaufføren sidder derinde. Vil I være der? Nu kører vi. Børn, vi er kørt galt. Jeg går lige ud og ser, om der er nogen, der kan hjælpe os. Nej, jeg skal nok gøre det, okay? Oh my god, oh my god, oh my god. Der var engang, at der var nogen, der kørte galt. Og så skulle jeg nu lede efter hjælp. Men så kom der nogle unge drenge. Og de, Er det rigtigt? ja, og de tog hans hjerte og skulle sælge det. Men hans sjæl ikke. De siger stadig, at hans sjæl ikke. Den er herude og skal prøve at dræbe dem, der leder efter hjælp. Oh my god. Rita er ikke kommet tilbage. Jeg går lige ud for at se, om hun er der. Gud! Nej. Jeg går også leder efter det. Nej, I må ikke forlade mig, dreng. Så er jeg helt alene. Jeg tør ikke at være her mere. Jeg tror også, jeg kan lide at lede efter det. Det var bare en drøm. Jeg havde bare den værste drøm. Virkelig? Nej, jeg havde den værste drøm. Og du var der, ikke? Og du var der. Og du var der. Og du var der.